da man i 1893 blev færdig med Korintherkanalen, var Peloponnes blevet afskåret fra resten af Grækenland og var nu blevet til en halvø. Det var faktisk kejser Nero i år 67 efter Kristus, der tog det første spadestik, efter at han havde besluttet sig for at grave en kanal igennem den kun 6,3 km brede landtange. Åh jo, tænk så tid hernede. Øen af Gina er temmelig overrendt, da den kun ligger en kort sejltur fra Athen. Det vinder nu heller ikke førstepladsen som den bedst beskyttede andreplads. Slukket for motoren. Udvalget af taverner kan til tider være ganske overvældende, så dagens spisested vælges med stor omhu. Efter en tid i området omkring Athen, tager vi nu hul på det helt store øhop i Ægæerhavet. Vi har lagt os så højt mod nord, at vi med den kraftige nordenvind, Meltemien, som hersker i juli og august måned, kan sejle sydover og syd om Peloponnes. Næste halvanden måned besøger vi blandt andet øerne Agina, Hydra,
Siros, Sifnos, Poros, Kidnos, Milos og mange, mange flere, inden vi igen går syd om Peloponnes. Godt gemt af vejen i det sydøstlige hjørne af Peloponnes, der finder man et forunderligt lille sted. Monemvasia, eller bare kaldet The Rock. En klippe, en ø, 300 meter høj og knap 2 km lang. Der bor omkring 4500 mennesker, enten på eller i klipperne. Og så er der bilfri hver dag, året rundt. Jeg synes, det er helt vildt, at det er så færdigt at gå. Man siger, at det bliver varmere og varmere, jo længere sydpå man kommer. Og det her, det er det sydligste, vi kommer på det togt. Indbyggerne i Cairo har givet os en varm velkomst med en rask lille skovbrand. Her i Pilos havn er det tid til at se på vores problembarn. Efter vi tabte propellen i de franske kanaler, har vi nu krydset flere tusind kilometer tværs over Middelhavet i bakgear og med en for lille propel på. Ta-da! Ta-da! Here it is! And this? Oh, good. 60, 60, 60, 60. It's a working engine. Go very slowly. But it's a very small engine. 20 horsepower. Yeah, which? Fuk? No, Yanma. Yanma, ah, I see. Yeah. Ja, det kan jeg godt se. Oh!
Så går det nordpå igen, denne gang til øen Sakmatos på Lagana Beach, for at se på læderskildpadde. Ja, det er ikke altid lige nemt at være en lille læderskildpadde, både at skulle svømme og kravle på en gang. Her på Kefalonia er det horisontale for en stund skiftet ud med det mere vertikale. Vi skal bestige det 1628 meter høje Anos, det højeste bjerg i det Ioniske Hav. Det ser jo godt ud. Ja, det er også. Vi løfter op en gang. Hernede har de nemlig, så kan man selv vælge, hvilken retning man skal i. Jo, hernede, der har de infrastruktur. Så nu snupper vi den her vej. Den ser også dejligt brugbar ud.
vej nordpå bliver vi indhentet af et kraftigt stormlovtryk, og vi søger ly i en beskyttet bugt i den sydlige del af Lefkas. Du skal der igen. Ej, hvor er det bare utroligt. Hvad er dybt lige her? Lige prøv at se. Hvornår tager du de handsker på? Ja, det her det er på propellen. Jeg er skarpt som en papirblad. Det er lige meget. Nu er jeg gjort færdigt. Jeg kan huske, at jeg fik det helt af mig selv. Hvor nu får du jollen i nakken. Har jeg gjort det? Så er vi klar. Det sidste her. Prøv at se. God, ja. Det er simpelthen kørt fuldstændig, fordi vi har filet på den der i stormen. Ja. Da vi brugte motoren alligevel, så har vi filet den fuldstændig blank. Mm. Så det sad simpelthen som om, det var brændt fast. Nu vil jeg lige søge ud og se, hvordan vores anker har det. Når vi sagde til mig. På fastlandet lidt nord for Lefkas finder man den små 40 km dybe indersø Ambrokane. Ja, hvor til foran skulle være inde i? Ja, det kan jeg godt se den. Inde der? Til kæden så ud? Nej, det er lige meget. Du kan godt gøre det, men...
Ligger det, som det skal? Hvad siger du? Ligger det, som det skal? Kan jeg ikke se det nu, men jeg fik op på en flot fisk. Da jeg i 89 startede med at komme her på øen Antipaxos, havde man det stort set for sig selv, og øen var ubeboet. Men vil man alligevel gerne have lidt privatliv, så kan man vælge at overnatte i bugten. De fleste bådsejlere er fra i en mørkes frembrud. Grækenland i ryggen, tager vi nu hul på den første nat i søen. Vi har 3-4 døgn sejlads til Napoli, hvor vi skal samle en nygift par op. De sidste mange timer, vi satte sejl klokken 6.04 i morges. Og nu ligger vi her stadig med sejl på klokken 21.09. Og vi har rykket 27 cm, det svarer sådan til lidt under 2 knop. Så det er jo ikke alverden.
Vil du ikke komme den vej? Det er den smukkeste blindgyde, vi har været i indtil nu. Ja. Det er ret flot, de høje. To nye gasdampere kan vi nu forlade Capri og sejle nordpå mod Rom. Ej, det er sgu da ikke så slemt. Nej, det er udmærket. Husk nu, ikke den der grimme vinkel. Ej, ret hold i overfladen, altså. Ej, jeg synes, det er lækkert. Jeg bevæger dig endelig. Jeg tror, det er en meget god idé. Jeg gjorde det samtidig. Mm. Ja. Tæt på november måned. Styrede skibet 2 måneder før juleaften. Mm. Og kom med dejlig rødvin, som er lokalfærdisk. Tak til Stine og Michael, fordi vi har os med. Ja, tak. Stine, stik ind lige den 20. Skal vi nu på dette tidspunkt på videoen introducere femte mand? Femte mand sover, jeg tror, femte mand er blevet vildt. Femte mand sover. Vi skal faktisk have taget et billede af femte mand. Ja, det skal vi. Jamen, vi kom fra noget af det vigtigste her. Ja.
Nej, du skal sådan set bare slippe den.